Hej og velkommen til. 5 minutter for de værste mareridt. A.k.a. mig. Okay, så lad mig fortælle jer nogle ting om mig selv. Den her kanal har jeg ikke postet på i cirka et halvt år eller sådan noget. De videoer er blevet slettet. Jeg har tænkt mig at starte med at poste igen, højst sandsynligt. Så det her, det skal være starten. I dag er det den 24. december. Lad mig lige tjekke klokken. This moment that he knew, he f***ed up. Og klokken er 23:08. Okay. Det er godt nok noget flot loft, jeg har. Mit yndlingsfodboldhold er Real Madrid. Así. E aí, DJ que da CO, tá vagabundo mesmo, hein, cachorro? What does that make me? Peace out. Jeg tror lige, jeg flækker mit bord. To be continued. Ja, jeg flækker mit bord. Jeg kan lave et saksespark i min seng. Jeg tror lige, jeg tager strømmer på. Hej. Ready to saksespark. Satan, trommen. Den stol, den var lige ved dø. Det var vist også noget af en overreaktion. Jeg har haft mange YouTube-kanaler igennem tiden. Faktisk sådan cirka 5. Det hele startede tilbage i... Ja. Det hele startede tilbage i 2020. Jeg har lavet min første YouTube-kanal, og det gjorde min storesøster. Hej. Og min livret. Den ved jeg godt, jeg har spurgt om min livret. Jeg kan også godt selv vide, hvad jeg tror, det er nachos. Ja, boy! Hvorfor jeg bliver ved med at springe op i den her seng? Det ved jeg heller ikke selv. Jeg mener, jeg tror, den bliver flækket lige om lidt. Det her er min yndlingsfodbold. Fik den i dag. Champions League. Very good, very nice. Hola, nu er det gået 5 minutter for mig. Men ja. Så. Tak fordi ingen så med i den her video. Yes. Den bold altså